Jeg skal også lige vise, hvad jeg har plantet, skat. Se, det her plantet, så skal det klatre op af. Du skal ikke grine. Hvad? Ja. Har jeg lige en tomatplante. Og jeg har selv sået tulipaner. Jo. Her kan man lige se min mørke profil, skat. I skyggen. Ja. Skat. Det er bare skønt at være her nu. Det er det. Kirsebærtræet. Jeg fik lige din numse. Her har jeg plantet ærter. Nej, prøv at se, hvor meget de spirer nu, skat. Wow. Det er sindssygt. Og fuglene kan godt lide at spise spirene, har jeg hørt. Det er vigtigt, at der flyver træ her, skat. Okay, så bare lige... Det er min hindbærbuske, jeg har plantet selv. Og min jordbærbuske. Nej, planter. Dem har jeg ikke plantet selv, men jeg har fjernet alt ukrudt. Din mave, den kommer ud under trøjen. Det er ikke en graviditetstrøje. Og her har vi så min dårlige samvittighed. Hele det... Ja, det er stavterne. Hele det her stykke skal jævnes med jorden, så skal der bare plantes sommerblomster. Bålpladsen, det burde være Lavs dårlig samvittighed, men det er det ikke. Er ikke rigtig skam? Jo. Og rabarberne, dem har jeg plukket en masse allerede. Den kunne jeg også godt gøre noget mere ved. Og legehuset, som jeg selv har sat altankasser på. Jeg har skruet den fast. Og hvad har vi hernede? Nej, det ligner jo, at hun selv har plantet en brombærbusk. Hvor blev den af? Der. Det må vi ned og se nærmere på. Ej, lav dårlig samvittighed. Skat. Der er nogen, der har spist min brombærbusk. Helt ærligt. Jeg har plantet en brombærbusk, den er helt væk nu. Kan det ikke være de der musegrise eller svin eller hvad? Ej, mand. Prøv at se. Den er bare fuldstændig væk. Jeg køber godt lige over der med... Ej. Jeg ved ikke, om det kan noget med det at gøre. Gjorde du helt ærligt? Det gør jeg hver gang, når jeg slår græs. Kører lige med dem her. Den koster 58 kroner, skat. Hvad går du skulle sige til mig den anden gang? Du kan da se, der var plantet noget. Nej, det kunne jeg ikke. Der stod simpelthen så meget græs der. Det var det, jeg tænker mig nu.